Nu skal det dreje sig om noget helt andet, fordi den næste pris, der er i aften, det er intet mindre end årets låse- og sikringsfirma. Den bliver præsenteret af Mark Troels Schmidt, som er salgsdirektør hos Vandkompaniet, samt skuespiller og tv-vært Pelle Hvenegaard. Giv dem en kæmpe stor hånd! Hej. Hej, en god aften. Tak. Jeg elsker godt håndværk og dygtige håndværkere. Det er nogle gange lidt svært at finde dem. Men efter jeg har opdaget det her og været her nogle år, så når folk spørger efter en god håndværker, så siger jeg, at de samler dem en gang om året. Og det er i cirkusbygningen til denne her uddeling. Så vil jeg bare sige tak for jer. Det er så fedt med nogen, der går op i det, de laver, og laver noget ordentligt og stolte over det. Og nu i aften bliver I fortjent hyldet alle sammen, så giv lige jer selv en hånd. Det er fedt. Mark fra Vandkompaniet vil gerne lige sige et par ord om, hvad han tænker gør en god håndværker. God aften alle sammen. Vi fra Vandkompaniet sætter rigtig meget pris på at være her i dag og fejre det gode håndværk sammen med jer alle sammen. Vi er rigtig glade for at være sammen med ligesindede, som også sætter pris på det gode håndværk og den gode service, som gør, at man går den ekstra mil, fordi ellers så vil I ikke være her i dag. Jeg tror, I alle sammen godt ved, hvad det kræver at vinde, fordi hvis jeg kigger på, hvad I alle sammen har sagt, dem, der har været oppe på scenen i dag, det er, at I takker jeres familie, og I takker jeres koner for, at de har været der for jer. Og det er fordi, for at vinde, det kræver, at man træner, og man træner, og man træner. Også efter de andre, de er gået hjem. Så tak for det. Det sætter vi rigtig meget pris på. Hvis I har brug for sparring til jeres næste varebil, så giv os et ring, så er vi der også for jer. Tak for i aften. Ha' en rigtig, rigtig god fest. Og skal vi så ikke se finalisterne i årets låse- og sikringsfirma? Årets låse- og sikringsfirma med 0-4 ansatte. Præsenteres i samarbejde med Vandkompaniet. Og finalisterne er BR Teknik Secure 4U, C og J Alarm, Hørsholm Låseservice og Hørup Låse og Sikring. Nå, skal vi gøre det? Jeg vil lige advare vinderen om, at jeg har spist sindssygt meget hvidløg i dag, så hvis I får lyst til at snave, så er I selv uden om det. Vinderen af årets låse- og sikringsfirma, de professionelle indbrudstyve, der har gjort det allerbedst, er BR Teknik Secure for UAPS. Ja, giv dem lige en hånd. Klap dem lige op på scenen. Tusind tak. Tusind tak. Det er ret ikonisk faktisk. I dag er det 40 år siden, jeg gik i lære som elektriker. Så kan man jo sige, det er på en eller anden måde, så er det jo meget god triumf at fejre i dag. I år fejrer vi også, at vi har 25 års jubilæum. Og ikke nok med det, min ansat, som jeg er med her på scenen, René, han har 15 års jubilæum i år, så man kan ikke andet end sige, det er noget, der vil noget, ikke? Så husk, BR Teknik Secure for You. Sikring fra kælder til tag, nat og dag. Vi passer på alt det, I gerne vil beholde.